Vi har Gurli med i dag. Hun er linket på fødder, på hænder, og så har hun tape på munden. Nu skal hun dø. Og til start med, så lægger man hende ned på jorden. Kan lige vælge rigtigt. Jeg kan godt blive skidt. Og nu skal jeg ikke tisse vel, for så har jeg gjort det på hende. Tager jeg den op. Jeg går lige og dør du! Ej, jeg skal nok ikke gå. Sætter vi til hende. Jeg kan godt nå det her. Jeg kan lige om lidt. Nej, du krabte det med ringen. Okay. Ej, du fik jeg den ikke. Yes. Og det virker ikke særlig godt. Juhu! Ildebrand. Ja, det er ikke så godt. Okay. 2 sekunder. Nu brænder du kloden. Fuck dig, Gurli. Fuck dig. Fucking, ej, du skal ikke slå mig. Ej, du skal ikke slukke det. Så kan du lære det, din gris. Gurli gris. Nice. Nu er hun snart helt væk. Det bliver til aske. I ser, som hun brænder. Hun brænder op i helvede. Vi brænder hende ligesom en gammel her. Det vil være det historie. Nej. Ikke film mig, film den. Det er Gurli. Hun er sådan set. Hun er hverken henne eller sådan. Ej, nu er den væk. Nu er den jo til aske. Ha! Fuck dig! Nu er hun væk. Dø din møjse. Hvad fanden gør du? Hvad med film? Hvad? En film? Fuck dig, Gurli! Det er så resterne, der er tilbage. Gurli. Gurli! Gurli! Ej, Gurli, fuck dig. Fede pæk.